Yo, fuckers. Det var lidt voldsomt. Goddag sammen og velkommen til off-season. En episode af den tredje meso i min massive macro. Jeg skal have fundet en eller anden bedre intro. Det er simpelthen for noget skidt der. Nå. Ja. Hvor fanden skal vi starte henne? Det er jo. Det har været en, for at være helt ærlig, ret så semi-uge. Træningsmæssigt, i hvert fald. Selve hele ugen startede sådan meget semi, som altid startede med flad bænk. men bænk gik bare ikke særlig godt. Det uge 2 af den her fase, uge 1, var rigtig lækker. Og det ved jeg ikke om, at man kan sige direkte grund til, grunden til det lå, at jeg havde skiftet min bænkpresteknik ud, hvilket betyder, at jeg var noget stærkere, og det grænt føles bedre. Men så allerede her i uge 2 var det lidt off. Til dels så har jeg haft lidt problemer med min, i hvert fald den dag havde jeg en lille smule problemer med min højre skulder, og så hele ugen har jeg haft lidt problemer med min højre hipflexor, som har været, hold kæft hvor har den været fucking irriterende. Altså virkelig, den har, første træning gik egentlig rigtig fint, og øvelsen på den back squat, som jeg har fået på min første ben om tirsdagen, er lidt mit gæt på hvorfor at jeg er begyndt at få lidt, nu ser jeg problemer, det er det ikke helt, men lidt heller ikke irritationer, det er det heller ikke, men at den har været rigtig tight, og jeg tror, at det har været på grund af back squat, at den er begyndt at være det. Så selve første benene gik en rigtig fint, fordi igen, der var ikke rigtig, man kan sige, sat nogle problemer, men de resterende dage, specielt min hack squat om torsdagen, og min stivbenet dødløft om torsdagen, og så min dødløft om lørdagen, gik helt af helvede. Jeg var også nødt til at skip walking lunges om lørdagen, fordi den var simpelthen så tight. Jeg kunne dog nok, man kan sige, bevæge min hofte ordentligt, uden det gjorde ondt. Så det var sgu lidt semi. On a positive note, back squat gik rigtig fint. Rea 3 på alle de 4 sæt af 6, jeg havde, med en stigning på 2,5 kilo, så det var altid noget. Jo, og sådan en lille detalje. Undskyld mig. Hvis klip, jeg ved ikke om jeg selv kan se det eller noget, eller jeg har ramt meget godt, men jeg kom til at filme de første 3 eller 4 dage. Jeg kom til at sætte settings på kameraet på sådan, at den filmede slow motion, og jeg var ikke helt sikker på hvor meget slow motion den valgte at filme i, så jeg er nødt til at speed de klipsen op de første halvdelen af videoen og sådan noget. Så det ser lidt wonky ud, så det kan godt være fordi jeg har ramt en forkert procentdel af hvor hurtigt det skulle sættes op. Jeg satte den på 4 gange så hurtigt. Det ser okay ud fra min vinkel, men det kan godt være, det ser lidt mærkeligt ud. Men hvis det gør det, så er det derfor, at det bliver fikset fra, jeg tror, op ad 3 fredagstræningen. Så det kan godt være, det ser lidt anderledes ud. Men fuck du det. Så træningen har været lidt mad i den her uge. Underkrop lidt irriterende på grund af, hvad hedder det, hipflexer som sagt. Og så tror jeg bare ikke rigtigt, jeg var sådan in the zone på min overkropsdag. Første overkropsdag gik egentlig fint efter bænk, og det meste gik sådan okay. Det er ikke fordi der ikke har været produktion eller noget. Jeg tror bare ikke jeg var, ja, man kan sige, så meget det, så nu ser det igen. Men ja, sådan det. Men forhåbentlig bliver det en bedre uge fra, bedre uge fra i morgen af. Og nu kan jeg godt mærke at min hipflexer har været lidt et problem, så jeg tror generelt jeg skal begynde at strække mere ud, massere den noget mere, og så prøve at se om jeg kan være bedre til ikke at sidde så meget ned som jeg gør, fordi jeg sidder rigtig meget ned og arbejder, fordi det største del af mit arbejde, hvis det ikke det mest er, at jeg står til et computerarbejde, så jeg sidder ned rigtig rigtig meget, og når man sidder ned, så kan mange i hvert fald have en tendens, der har gjort det selv, at man kan se ens hofte er flekteret, så min hipflexor er spændt rigtig, rigtig ofte, og det er ikke super optimalt, når det i hvert fald ikke har været noget, man har været ansvar før. Så jeg tror lidt, det sammen med squat har været sådan lidt, man kan sige, starten af problemerne, men det fikser vi. Der er også en af grundene til, at min fucking baglår har været så tight igen, fordi når man sidder ned, så folder, eller så man både ben, så man sidder konstant med et forkortet baglår, og det er heller ikke super fedt, når man skal træne ben, efter min i hvert fald. Så det er der måske nogen, der har haft har prøvet før, hvis de efter for eksempel sommerferien har bevæget så meget, og lige pludselig kommer tilbage i skole og sidder ned 6 timer lige pludselig, mere end de plejede, at deres hofter, ned, ryg, baglår osv. er sådan lidt mere tight, så kan det godt være derfor. Men
Ja, men ellers i forhold til træning, lidt mad i uge, men med mad, der går du sgu fremad, vil jeg sige. Heldigvis føler jeg mig næsten fri for de problemer, man kan kalde, de mærkelige følelser, jeg havde med mad, og det mærkelige forhold, jeg havde med mad. Det er blevet meget bedre nu, og det er fucking fedt. Så jeg har stort set ikke nogen negative sådan associationer med mad nu. Jeg spiser egentlig bare, som jeg nu siger, spiser mig, så jeg har lyst til, men på den måde, at jeg fordeler ikke min mad på sådan en mærkelig måde, hvor jeg er bange for at gå sulten i seng, eller jeg spiser mindre i løbet af dagen, fordi jeg er bange for, at jeg kan kalorier til om aftenen eller sådan noget. Så jeg spiser egentlig bare det, jeg har lyst til, og så rammer jeg mine kalorier og min makro i slutningen af dagen. Selvfølgelig mest bestående af hovedfood, så det går sgu fremad, så det er altid fedt. Det er jo altid noget, når man har haft rigtig lændig, træningsuge. Og så lidt dyrkelige sokkerne. Tak til Isak for Little sokkerne. De er fucking fede. Sjovt lige i forhold til dips også. Jeg havde vist også på i sidste fase. Og hvis man går tilbage og kigger i forhold til produktionen, jeg har lavet, så er det ikke særlig stor produktion, jeg tror. Siden sidste fase er stedet 5-6 gentagelser i alt fordelt på 4 sæt. Og det er der måske nogen, der tænker, wow, det er sgu da ikke særlig meget på fordelt på sådan en halvanden fase eller sådan noget. Og det kan man godt sige, hvis man kun kigger på, man kan sige, på gentagelserne, men det der så har været, det er, at jeg har forbedret min teknik helt utrolig meget. Både sådan mind-to-muscle connection-wise, men også bare positionmæssigt i forhold til dips, der jeg kiggede tilbage på den i sidste fase, lidt for, man kan sige, så da jeg sad og kiggede tilbage på clipsene fra sidste fase, for at kigge på de ting, jeg kunne forbedre, så jeg havde en lille smule for stor bevægelse over albuen, og brystet arbejder ikke særlig meget med bevægelse over albuen, det er triceps, der gør det. Det er også derfor, jeg kan se i bunden, hvis jeg går tilbage og kigger på det der, i bunden af øvelsen, der har jeg ikke så meget, altså der er min albu i 90 grader, i stedet for en mere spids vinkel end det, og det betyder egentlig bare, at mit bryst er mere aktivt, og det er det, der får stimulien i stedet for min triceps, så. Og det er sgu også mening, fordi vi i hvert fald, meningen med det, laver dips til bryst og ikke triceps. Så også hvis I gerne vil have, dips til triceps, så tænk på stor bevægelse over albuen. Hvorimod det er en lille smule anderledes i forhold til bryst. Så videre til noget lower body, og jeg ved ikke, om I kan se, at jeg er lidt irriteret, og det er igen på grund af mine høje hipflexer. Hvilket har gjort, en af de ting, der har gjort, som irriterer mig rigtig meget, det er der, hvor jeg plejer at stå, der hvor jeg plejer at have min hofte. Man kan sige, den teknik, jeg plejer at køre de forskellige øvelser, var jeg nødt til at ændre en lille smule, fordi min højre hipflexer var tight og irriterende, så jeg var nødt til at enten ud og rotere min højre fod en lille smule, eller lade være med at have min nedre ryg i bænken eller i puden osv. Sådan nogle små ting, som måske ikke virker som noget stort, men når man er midt øvelsen, specielt på sin topset og sin reelle working set, så godt kan være rigtig irriterende, specielt hvis man er vant til en teknik. Det er også derfor ofte, hvis man skal ændre teknik, at man ikke er lige så stærk, fordi kroppen er ikke vant til det. Men ellers egentlig fint tilfreds med 125 for 3x10. Måske en lille smule lav rier på to sæt, men Det jeg gjorde lidt i sidste fase, det var, at jeg steg 5 kilo per uge på min hackskurt, og det gik egentlig super fint. Det kan godt være, at jeg havde en for lav rig i uge 1, men det gjorde ikke, at jeg, man kan sige, stagnede på noget tidspunkt. Så nu tager vi den sgu bare om igen, du. Kører bare 5 kilo per uge, indtil vi maxer dig om med 7 plader på hver side. Nu vil jeg regne med at tage en 2 faser. Det er en joke. Der kommer jeg sgu nok aldrig op, men det er også fair nok. Samtidig med også i sidste fase, så jeg steg 5 kilo. Jeg synes faktisk kun min teknik forbedrer sig. Så det er jo egentlig en win-win, hvis jeg både føler, at min teknik forbedrer sig, i hvert fald i forhold til, at jeg sætter mere af stimulien over på min forlår, og ikke resten af kroppen, plus jeg steg 5 kilo per uge. Så det var godt tilfreds med. Noget der lidt, jeg nu kan mærke i overhead press, det er, at jeg er kommet lidt op i kilo. Og det er sjovt, for jeg kan huske, jeg tror, jeg snakker om det i sidste uge af sidste fase, af den sidste arbejdsuge, så ikke deloaden, men at når jeg kom op, at jeg, altså tidligere, når jeg kom op omkring 60 kilo, at det begyndte at blive et problem, og som I kan se, nu er jeg ved 59 kilo, og det kan godt være, at jeg havde en dårlig dag, det kan sagtens være, men fuck mig, det blev lige pludselig rigtig tungt, synes jeg. Nu må vi lige se, altså jeg vil rigtig gerne op og skubbe mere end 65, som er det, jeg har taget for, jeg tror, et AMRAP for sådan noget 6 gentagelser, så jeg vil helst gerne op og kunne køre mere end det.
Det regner jeg også med, at jeg godt kan, men jeg håber fandme ikke, det sker sådan, samme sker som tidligere, hvor jeg bare stavner lige omkring 60 kilo, og så kan jeg starte forfra fasen efter at gå op til cirka 60 kilo igen, og så bare køre i sådan en dårlig ring, for det vil være rigtig øv, og så skulle øvelsen skulle nok rotere sig ud, efter min mening, men til noget håndvægt eller noget machine shoulder press, men det kan vi se til den tid. Også i mit program, der har jeg et valgfrit vertikalt træk, og i U1, der prøvede jeg en sådan machine vertikalt træk, pulldown-agtig ting, og en single arm pulldown, men ingen af dem virkede særlig godt. Jeg kunne ikke rigtig squeeze i min venstre single arm pulldown, og den anden der var bare elendig. Og så prøvede jeg lige den her, og den er satme god, du. Den er kører med i hvert fald i den her fase. Den er nu, altså for dem der ikke lige sådan i forhold til et vertical træk, det er en pulldown, pull up, sådan nogle forskellige ting. Horizontalt, det er sådan en bend over row. Alt hvor man trækker horizontalt. Sjovt nok. Men den var sådan, det er sådan halv vertikal, halv horizontal, men på grund af positionen jeg sidder i, hvor jeg sådan lidt er mere frem, så man kan sige, at vinklen jeg trækker er stadig mere vertikal end horizontal. Så i min bog, der er det fint. Men jeg skal lige spørge morgen, om han synes det er okay, og det håber vi, fordi den er rigtig god. Jeg fik et godt squeeze. Nu har jeg også på den her dag incline, jeg har et valgfrit incline press på, og der valgte jeg bare en low incline barbell press. Jeg har allerede sådan kun normal incline barbell press, hvor jeg er mere op i sådan 30-45 grader agtigt, som jeg også har set. Så har jeg incline dumbbell press, og så kunne jeg have taget en plate loaded incline press, men den af en eller anden grund kørte den helt af helvede til sidste fase, og den fuckede min skulder op, så det orkede jeg sgu ikke at arbejde med mere. Så den prøvede jeg bare. Den her øvrigt, den virkede faktisk rigtig fint, og jeg forbedrede min teknik til den her uge, hvilket bare var super lækkert. Sidste uge, der skulle jeg lige finde sådan min position i forhold til, jeg har ikke lavet sådan en low incline i lang tid, og når man svejer meget, så bliver det næsten en flad bank. I know, det giver måske ikke så meget mening, men jeg kan stort set kun mærke det i mit upper chest, og sådan clavicular delen af det. Så det er jeg godt tilfreds med, og godt glad for. Så deadlift også, steg 2,5 kilo, fuldstændig elendigt dårligt sæt rundt ryggen. Bare rigtig mange gentagelserne, så det er også derfor, jeg er lidt utilfreds. Men vi har sgu desværre ikke mere tid i den her uge, så jeg håber, vi ses i næste uge. Jamen, tak fordi I også med. Yeah. Hej. Hey. Folk gør meget for bare 1000 likes. Vil hellere på 2CM. Plejer at sætte shoe på en mountainbike. Nu er det kun shoe for Californien. Har en gisseline Tiffany i kavvogn. Travlt med at hive min Calvin Klein. Folk er der kun for gavn, ikke mig. Så fortæl mig, hvad fuck skal jeg bruge en ven. Travlt med at tælle penge på en maskin. Vent, lad mig vende tilbage om en halv time. Husk at lægge halvdelen væk. Gem, for du bruger penge.